Godmorgen. Klokken er nu 8:45, og vi er klar til dagens første programpunkt her fra stranden, vil jeg sige, i Skive. Man står her på scenen og kan se ud over det flotte vand, og velkommen til jer, der følger med hjemmefra, som ikke er her. Og også velkommen til alle jer, der har fundet vej her til teltet og til scenen, og vil være med til at synge dagen godt i gang. Mit navn er Rasmus Skov Boring, jeg er pianist og dagens sangvært, og jeg glæder mig til at introducere nogle rigtig gode sange for jer. Jeg har også bedt to spændende mennesker om hjælp til det, så om lidt får jeg besøg af politisk leder i Radikale Venstre, Sofie Carsten Nielsen, og bagefter formand for Dansk Folkeparti, Kristian Thulesen Dahl. Jeg har spurgt dem, hvad deres yndlingssang er, og hvorfor de synes, at det er så unikt, at vi har en sangskat i Danmark, som den vi har. Fordi det er faktisk ret særligt. Vi er et af de eneste lande i verden, der har en folkekultur, der synges. Og det er en spændende tid lige nu, fordi der også er kommet en ny højskolesangbog. Den synger vi jo ikke fra i dag, men alle sangene, der er her i arket, er også i højskolesangbogen. Og hvis I har kigget på sangene, så kan I se, at vi skal både synge noget, der har eksisteret længe, og noget, som næsten er sprit nyt. Og det er nærmest essensen af vores sangkultur, at den udvikler sig hele tiden, så den både repræsenterer traditionen, men at der også kommer nyt til løbende. Og så glæder jeg mig over, at vores gæster her i teltet med al respekt repræsenterer flere generationer, fordi det gør den jo. Vi har både skoleklasser og nogen, der måske har fri her til formiddag, og som så har tid til at være med. Og på den måde kan vi jo virkelig dele sangene på tværs af generationer. Det er også stærkt, synes jeg. Så velkommen til alle sammen. Og når vi nu er her, og I kan jo se vandet fra, hvor I sidder, så nu skal vi synge Sensommervisen, så kan det næsten ikke blive flottere i den her dejlige ramme. Thank you.
Ja, så er vi i gang. Det her, det er en af mine yndlings sensommersange, og jeg gør egentlig, hvad jeg kan for at spille den flest mulige gange i august og september måned. Inden den lige om lidt bliver lagt på hylden, og så kommer den til at holde pause næsten et helt år. Så er der nogle andre sange, der kommer frem, og sådan er vores sangskat også. Den følger årshjulet, og det gør jo, at altid, hvor man er, lige præcis der, hvor man er i dag, så kan man starte dagen med at få sat ord på den måde, vi ligesom er forbundet med naturen på. Og det synes jeg er noget af det, der er stærkt ved vores fællessangskultur, at vi jo i det hele taget får sat ord på vores liv, store små spørgsmål, man kan vælge lige præcis til dagen i dag med dem, man er sammen med, og lige præcis det, man synes er en god rammesætning for det, man gerne vil sige. Og så kan man jo synge, når ordene slår op, når man ikke har mere at sige, så kan man synge. Vi skal synge gode sange, fordi de fleste af os, der kender fællessangskulturen, har jo også på et tidspunkt oplevet, at en sang får en særlig betydning for os. Og det er jo det, der er særligt her. På den ene side, så deler vi. Vi synger sammen. Man kan ikke synge fællessang alene. Ja, så er det i hvert fald ikke fællessang, så kan det være skønsang. Men fællessangen er jo betinget af, at vi gør det sammen. Nu kan vi heldigvis også være sammen, når vi gør det. Den anden side af det er jo, hvem er vi selv? Og hvad føler jeg lige præcis i dag? Og hvad siger den her sang mig? Og alle sidder jo med deres livserfaring og livshistorie og reflekterer over den fortælling, man møder i sangene. Og den kan jo være noget helt andet end den, der sidder ved siden af. Og derfor så synes jeg, det er interessant også nogle gange at spørge nogle folk, hvad siger den her sang lige præcis dig? Og hvorfor er den god at synge lige præcis i dag? Og med det afsæt vil jeg rigtig gerne byde velkommen til den første gæst, som kommer her, politisk leder i Radikale Venstre, Sofie Carsten Nielsen. Og velkommen til, Sofie. Tusind tak, Rasmus. Hvor er det dejligt, du vil være med. Og du har jo faktisk fået lov til at præsentere to sange, to yndlingssange. Ja, jeg har snydt lidt. Det var dejligt, og, tak. Jeg har jo spurgt dig, hvorfor vi skal synge dem, og det får du lov til at fortælle lige om lidt. Men ellers så vil jeg starte med at spørge dig, hvad betyder det at synge fællessang for dig personligt? Oh, rigtig, rigtig meget. Det er virkelig den bedste måde at samle et rum. Når man leder en gruppe som den radikale, så kan det godt stikke i øst og vest og nord og syd. Og alle politikere, jeg er sikker på, Christian trods alt kan være med her, som skal samle sådan et politisk rum. De taler meget alle sammen, fra de kommer ind i lokalet og om forskellige ting. Så jeg bruger det til at få folk til at tie stille, koncentrere sig om det samme, men også være sammen, skabe det fælles rum, som det bliver, når man har sunget sammen. Det er rigtig, rigtig svært at komme op og skændes sådan virkelig hårdt, hvis man har sunget sammen. Man kan sagtens diskutere bagefter, men man får altid skabt et rum, hvor, som er rart. Så det betyder meget. Men det, du siger nu, det betyder så faktisk også, at den debat, der kommer her bagefter, den vil have det lidt bedre af, at vi er startet på den her måde. Det er fuldstændig rigtigt. Ja. Jeg er sikker på, at Christian og jeg, vi bliver venligere ved hinanden af at have sunget sammen. Det er jo godt. Der skal nok komme lidt alligevel, bare roligt. Du skal præsentere din første sang, og det er jo hele Danmarks forelskelsesang. Du kom med alt det, der var dig. Hvorfor skal vi synge den? Jamen, det skal vi, fordi at da jeg kom ind i Radikale Venstre, der var det altså den radikale sang. Og det er jo fordi, at sådan har alle et ejerforhold til det. Og da jeg meldte mig ind i Radikale Venstre, der var Marianne Jelved leder af Radikale, og hun præsenterede det her som den radikale sang, der var kommet ind i den røde sangbog, altså Socialdemokraternes sangbog. Og det var den, fordi så havde Poul Nyrup hørt hende anbefale den så mange gange. Okay, så tog de, så synes han, den var blevet så god, så den kom med i deres fine sangbog. Nu kommer Socialdemokraterne. Og derfor så er forelskelsessangen også en del af den røde sangbog, ligesom den er en del af vores sangbog, højskolesangbogen, som er vores allesammens, men som også ligger i vores gruppeværelse. Det var egentlig sådan, det startede. Vi synger den rigtig tit til radikale nytårsstævner, hovedbestyrelsesmøder og andre ting, når vi starter med at synge. Og så efter det første gang, jeg hørte den, der var det bare en dejlig forelskelsesang. Det ligger jo 30 år tilbage. Og så opdager man jo efterhånden, som man
synger den og får den fortalt, det er jo det der med, at man ikke opdager i starten, at det er Jens Rosendahls store spring ud sang med næven. Og så får den et nyt lag og nogle andre perspektiver, og jeg synes egentlig, hver gang jeg synger den, så kommer der altid en anden tanke ind. Tit er det meget personligt fra ens egne forelskelser og oplevelser og møder med kærligheden. Det er en rørende sang. Jeg er næsten altid svært ved at undgå lige, og jeg håber, jeg kan undgå det i dag. Jeg tager mig sammen, men ellers er det også okay at blive rørt, for det bliver man af den her sang. Lad os synge hele Danmarks forelskelsessang, Du kom med alt det, der var dig. Og så kan jeg jo lige fortælle jer som bonusinfo, at Jens Rosendahl er jo den nulevende mand, som er bedst repræsenteret i højskolesangbogen. Og nu har vi jo lige fået en ny udgave. I den tidlige udgave, der var han den nulevende person, der var bedst repræsenteret. Nu er han den nulevende mand, der har flest sange med i højskolesangbogen. Det er jo fordi, der er en kvinde, der har snedt sig op på siden af ham, ja, som nu har lige så mange sange med. Og det med kvinderne, det kommer vi tilbage til senere. Jens Rosendahl, han har skrevet over 1000 sange og salmer, og for 2 år siden, i en alder af 87 år, der gik han på pension og sagde, nu har jeg sagt det, jeg gerne vil sige, nu kan I synge om alt, hvad I vil, alt mellem himmel og jord, både når det er den vilde forelskelse, men også når det er svært, og vi har brug for at synge om det hele. Og det hele er jo også i den her sang, det er jo det. Det er derfor, den er så rørende. Ja. Og I synger jo godt med her, så det er jo dejligt at akkompagnere jer her til morgen. Synes du, at det er virkelig dejligt. Det er så skønt at være med, for det føles som et sangfællesskab. Ja, og det er, nu er der godt nok lidt huller i stolene, men altså det er rart at se, at I sidder ved siden af hinanden helt tæt på rækkerne. Ja. Vi skal synge den næste sang, Sofie, som du skal motivere. Det skal jeg, og det er jo fordi, det også er din sang, Rasmus.
som hedder Giv os lyset tilbage, og den synger vi også rigtig tit i den radikale gruppe og i radikal sammenhæng, og jeg har introduceret den i min familie. Jeg er også vokset op med højskolesangbogen. Det er altså en venstre familie, men med højskolesangbogen ude i bil, ude i siden af døren, hver gang vi skulle køre nogen steder hen, så tog vi den og sang derfra. Der var den der jo ikke. Så nu har jeg introduceret den her sang i min familie, og de kan også rigtig, rigtig godt lide den. Og det er dejligt også at kunne bringe noget nyt ind, ligesom den er blevet bragt ind nu i højskolesangbogen. Og det var dig, Rasmus, der introducerede den for mig. Du kom på et radikalt seminar, jeg tror vi havde en overnatning et sted, og så sang og spillede du med os og tog os med ind i fællesang, og så skulle vi lære den her, for på det tidspunkt var den ny og ikke optaget i højskolesangbogen endnu. Og det rørte rigtig mange af os. Jeg tror, med al respekt for dig, Rasmus, så tror jeg, at nogen vil sige, at ja, den er meget radikal. Det er sådan noget med mangfoldighed og højskoler og kom hinanden ved og tolerance. Og det er det også, og det er også dejligt at synge om. Og jeg nyder det i hvert fald rigtig, rigtig meget. Og hver gang jeg synger den, så kan jeg ligesom se for mig, hvis jeg lukker øjnene, så står der bare et højskolekor af unge mennesker med mod på livet og engagement, men også sådan en drivkraft og en forventning til mig om, at jeg leverer. Nu er jeg politiker, nu er det, skal jeg tage ansvar, så jeg føler mig enormt forpligtet af den. Og det giver mig mod og styrke og også et tyngende, men rettidigt ansvar. Men tak for en flot motivation, og jeg er da glad for, at du har valgt den i dag og har lyst til at synge den sammen med jer, der er mødt op, og jer, der synger med derude. Så lad os synge. Giv os lyset tilbage. Thank you.
skal I have. Tusind tak, Sofie, fordi du vil være med. Giv hende en hånd, Sofie Carsten Nielsen. Det var en fornøjelse. Som satte ord på, hvorfor hun lige præcis synes, at de her to sange var gode at starte med i dag. Og hvis I lyttede godt efter, så sagde hun jo også det her med, og det var også det, jeg selv var omkring i min intro, at vi får et personligt forhold til sangene. Vi møder dem et sted, og pludselig så mærker vi dem. Så synger vi lidt videre, og så opdager vi nye ting i sangene, og du kom med alt det, der var dig, som vi sang som den første af Sofies motivationer. Det er måske en af de sange, som flest på tværs af generationer synes handler om deres liv. Altså uanset om man går på efterskole, eller man er Jens Rosendals egen alder, som er 89 år gammel, eller et eller andet sted midt imellem, så synes man, at den kærlighedshistorie, at der er noget, der er særligt ved den. Og det er jo faktisk ret utroligt, at vi på den måde kan se os selv i sangene, selvom vi lever utroligt forskellige liv. Så det er dejligt at høre de personlige historier, som jo også gør, at når vi så andre synger med, så får man lige et ekstra lag på det, fordi man har hørt, hvorfor synes Sofie lige præcis, at de her sange var gode for hende. Og derfor så er jeg også glad for, at jeg nu kan byde ny gæst velkommen på scenen, formand for Dansk Folkeparti, Kristian Thulesen Dahl. Velkommen til. Dejligt, du vil være med. Dejligt at få lov til at køre bilen sådan nordvest på, i stedet for at skulle køre øst på sådan en dag som i dag. Så tak for muligheden. Om lidt så skal vi synge den sang, du har valgt. Og det er også en virkelig god sang, også en af mine yndlingssange. Det er jo en aftensang, men det vender vi lige tilbage til. Det gør ikke noget, man kan sagtens synge en aftensang om morgenen. Ja. Men jeg vil jo gerne spørge dig først, hvad betyder det at synge fællessang for dig sådan personligt? Altså jeg har sat mig et afgørende aftryk i politik, vil jeg bare sige. Fordi da jeg blev gruppeformand for Dansk Folkeparti helt tilbage i 1998, mange år siden, der var min første beslutning, det var at indkøbe højskolesangbogen til alle, og simpelthen indføre traditionen om, at hver morgen, når vi mødtes, så startede vi altid med en sang fra højskolesangbogen. Og så havde vi vores pianist, Søren Espersen, som spiller rigtig godt, og så er det jo også ligesom, når du spiller, så er det en fornøjelse, og så bliver man bare glad i låget. Og det er rigtigt, som Sofie også var inde på, altså når man sidder der og får sunget sådan en fælles sang, så er det altså svært at bevare det dårlige humør. Så bliver man lidt glad, og det skal man huske at gøre, uanset hvor travlt man har. Det er lidt ligesom motion i virkeligheden. Det giver, i langt stykke hen ad vejen, så giver det faktisk mere, end det sluger af tid. Så det kan altid betale sig lige at gå en tur, eller løbe en tur for nogen, eller også synge en sang. Det er et godt budskab. Så det er et råd, jeg gerne vil give videre, jeg har fået, som har gavnet mig. Som jeg også sagde i min indledning i dag, så er Danmark et af de eneste lande, hvor man har en så stærk folkekultur, som bliver holdt levende igennem fællessang. Kunne du tænke dig lige at sætte et par ord på det? Altså, hvad betyder det for et land at have en folkekultur, der synges? Altså, vi er jo mange forskellige mennesker, der bruger den, men hvad betyder det for landet? Sådan som? Det var faktisk en af grundene til, at jeg valgte lige præcis den, jeg nu har valgt. Det er, at ham, der har skrevet musikken Sommer, han har på et tidspunkt i den interview sagt, og det var et sted, jeg vil ikke tage ham til indtægt for mine politiske holdninger overhovedet, men han har sagt en ting, jeg er meget enig med ham i. Han sagde nemlig, at når han tog rundt omkring, så i den generation, han var i, der ville man altid kunne finde sådan et par hundrede sange, som salmer, som man faktisk kunne have en fælles relation til. Fordi da han voksede op, der havde man som det naturligste hver morgen i folkeskolen, når man mødtes inde i skolen der, så sang man morgensang. Og derfor sagde han synes faktisk, man burde indføre obligatorisk morgensang alle steder, så vi alle sammen holdt fast i det der med at have en fælles sangskat. Fordi det er jo risikoen. Nu synger vi jo i dag nogle sange, som også er nyere, som du selv var inde på. Og det er jo rigtigt, det er jo noget, der kan forene os, at der også bliver skrevet noget nyt, som vi har et forhold til. Men det er jo den risiko, der er, at der faktisk bliver færre af de der sange, hvor vi alle sammen føler, at de giver os noget fælles. Og nu har vi haft corona, hvor vi så har haft lejlighed til gennem tv og synge fælles og så videre og få det genskabt lidt. Men ellers er det jo noget af det, vi før corona diskuterede. Hvordan sikrer vi i virkeligheden den vigtige del af vores kulturarv, også for fremtiden? Hvorfor er det, at du synes, at du, som har tændt millioner af stjerner, er en rigtig god sang? Jamen altså, nu kommer jeg fra en by, hvor Grundtvig er konfirmeret. Prale, prale. Tyrkod, ja. Vi har Grundtvigs plads. Og H.C. Andersen, alle de der har skrevet nogen, der ligger mange år tilbage. Noget af det, jeg synes er fantastisk, som jeg lige var inde på, det er, at der også bliver skrevet noget nyt, eller nyere, nu den her fra 81. Men og så den faktisk, det der med, at alting behøver ikke at være meget kompliceret.
Den er skrevet, som du siger, til en spejderlandslejr, og den er skrevet, kunne jeg forstå, på nærmest en dag. Altså fordi det var lidt under tidspres, og nu skulle den være færdig, og nu skulle den afleveres. Og så prøv at forestille jer, når vi hører den her om lidt, og vi kender den jo godt, du som har tændt millioner af stjerner, så, altså hvor miljøs og hvor hyggelig og rar den kan være, og hvordan man kan tænke sig selv ind i den i alle mulige sammenhæng, og så er den egentlig bare lige skrevet på en dags tid. Det er meget godt gået. Jeg får lyst til lige at sige også, og det er jo ikke, fordi man skal dvæle det, men den her sang blev faktisk sunget til prins Henriks begravelse. Og Erik Sommer, som er komponisten, som du også nævner, han har været en stor inspirationskilde også for mig personligt. Jeg synes, han er en fremragende komponist. Og den er jo sådan, altså alt er jo relativt i den her sammenhæng, den er stadigvæk forholdsvis ny sådan i det store perspektiv. Og da vi sang den til prins Henriks bisættelse der havde jeg sådan følelsen af, at der rykkede den lige op i den øverste liga, den her sang. Altså som om, at nu er den der, og nu bliver den der. Ja. Det var den følelse, jeg havde. Men altså, jeg ved ikke, altså jeg har haft... Jeg har tre unger på efterskole, så jeg er jo indenfor. Og det er jo bare sådan nogen der, hvor man kan se også gløden i øjnene, ikke, på de der unge mennesker. Altså, hvordan der er noget, hvor vi alle sammen på tværs af generationer bare connecter på en eller anden måde. Og der kan den der noget, det må man jo medgive. Så skal vi ikke håbe, at de vil synge rigtig godt med, alle der er mødt op, og dem der synger med derhjemme, på Du som har tændt millioner af stjerner. Det må du gerne, ja. Selv hvis det var, man står op eller sidder. Det er jo fællessang, ikke? Det er jo ikke mig, der skal synge for. Du som har tændt millioner af stjerner, tænd i vort mørke en tindrende tro. Så vi sover i tryghed og ro. Tak for den lysende dag, der er gået. Gaven til os, dine hænder har ret. Tilgiv os det, som vi ikke fik nået. Tilgiv alt ondt, vi fik gjort eller sagt. Tak. Tusind tak, Christian Thulesen Dahl. Tak, fordi du vil motivere en af dine yndlingssange. Vi skal synge to sange mere, og de står jo pænt der ved siden af hinanden og rummer alt det, som Christian også lige har refereret til. Vi får her både tradition, man kan sige, vi slutter med den stærke tradition, og i septembers himmel er så blå. Det var også, altså det var ligesom det, der var rammen for dagen. Vi starter med Sensommervisen. Vi slutter med Septembers himmel er så blå. Men inden vi kommer til den, så skal vi synge Lyse nætter. Og den tror jeg også, I alle sammen kender rigtig godt. Det, der er lidt anderledes ved den i forhold til de andre sange, vi har sunget i dag, det er, at den faktisk oprindeligt ikke er skrevet som en fællessang. Den er blevet en fællessang, fordi folk godt kan lide at synge med på den. Folk elsker at synge den. Så man kan sige, at folket har gjort den til en fællessang. Alberte, hun har jo skrevet teksten til den her sang. Hun har lavet den sammen med sin bror. Og nu har jeg mødt hende nogle gange i forbindelse med lanceringen af den nye højskolesangbog.
Og der fortæller hun mig, at hun faktisk overhovedet ikke er vokset op med den danske sangskat. Hun siger selv, at hun kommer fra en hippiefamilie, der sang man ikke fra højskolesangbogen. Så hun havde faktisk slet ikke tænkt, at hun skulle bidrage til den danske fællessangskultur på den måde, hun nu har endt med at gøre. Hun er selvfølgelig glad for, at folk synger med til koncerter osv., men at den skulle ende i højskolesangbogen, det har hun faktisk ikke set komme. Men det var det, der skete. Hun skrev den her sang til sine koncerter, og så begyndte folk at synge med, og så gled den ud af hendes hænder. Og pludselig en dag fik hun en mail, må vi optage din sang i højskolesangbogen. Så nu er den kommet med og er blevet en del af den danske sangskat. Så nævnte jeg jo det der med kvinderne. Og det er også noget, man har gået rigtig meget op i forbindelse med fornyelsen af højskolesangbogen. Fordi i den gamle udgave af højskolesangbogen, der var der 572 sange. Og hvor mange tror I af dem, der var skrevet af en kvinde, ud af de 572? Ja, der var lige præcis 5 sange. Lige præcis 5 sange ud af 572 sange, som var skrevet af en kvinde. Og det er der altså nogen, der synes er for dårligt. Forstået på den måde, at hvorfor er der ikke flere sange med fra det kvindelige værksted? Så det er også et eksempel på den her sang, at når der er noget, vi diskuterer ude i samfundet med køn og ligestilling og rettigheder og alt muligt, så på et tidspunkt så bevæger det sig ind i folkekulturen også. Så de 6 mennesker, der sad i 3 år bag ved lås og slå, var jeg lige ved at sige, for at vælge de sange, der skulle i højskolesangbogen, de fik en bunden opgave, der hed, kunne det tænkes, at kvinder også kunne skrive sange? Det var faktisk det, de blev spurgt om. Kunne det tænkes, at kvinder også kunne skrive sange? Så i den nye højskolesangbog, der er jo så 601 sange i alt, og der er så nu 30 sange, der er skrevet af en kvinde. Altså, så man kan jo stadigvæk diskutere balancen. Men hvis nu man tæller, altså når jeg siger 30 sange, så er det 30 sange, der både har en kvindelig komponist og forfatter. Hvis man tager det mere bredt, at den ene er en kvinde, så er det over 100 sange. Men altså, der er jo stadigvæk 601 sange i alt. Men vi er da på vej. Lyse nætter, den håber jeg også, I vil synge rigtig godt med på. Lyset vælter pludselig
Ja. Noget af det, som jeg faktisk glæder mig til over, at der er kommet en ny højskolesangbog, for jeg arbejder med den hele året rundt, jeg turnerer rundt og laver mange sangforedrag, det er, at årstidssangene, de er blevet, altså man kan sige, hullerne er blevet lidt fyldt ud i vores sangskat. Man kan sige, her om sommeren, der er det ikke noget problem, og i sensommeren at vælge sangen, som man ligesom kan starte dagen med. Det var også det, jeg startede med at sige i dag, at det er jo skønt, man kan kigge ud over vandet, man kan synge sensommervisen. Nu slutter vi med septembers himmel, altså på blå, så har vi en rigtig god sådan følelse af, hvor vi er henne på året. Men man begynder jo at opdage årshjulet, når man arbejder med det, som jeg gør, fordi så opdager man også, hvor hullerne er henne. Hvornår på året er der mange sange, og hvornår er der ikke så meget at tage af. Og jeg har det selv sådan personligt. Jeg kan næsten gå og glæde mig til at skulle spille sangene. Det er også derfor, at septembers himmel er så blå, at den vil jeg gerne spille så mange gange som muligt, mens tid er, kan man sige. Og så bliver den jo lagt på hylden, og så er der nogle nye sange, der kommer frem. Og så kan jeg næsten sådan, specielt inden foråret, der kan jeg gå og tænke, ej, det bliver en skøn periode, nu skal jeg til at spille alle forårssangene. Og så kommer sommersangene, og så sensommersangene. Så i efteråret, der er der altså lidt et hul, eller det har der i hvert fald været indtil videre. Der er ikke så meget at tage af. Og så kommer julen, der er jo masser at tage af. Så kommer januar og februar, det er altså også lidt kedeligt der. Altså, hvad årstidssangene udgør. Og derfor så har den nye bog faktisk en del flere sange med, der fylder de der huller ud. Så det er noget af det, jeg glæder mig til at gå på opdagelse i. For eksempel er der kommet vintersange med uden sne. Prøv lige at tænke over det. Altså, årstidssangene er jo egentlig skrevet, fordi forfattere og komponister, de mærker tiden derude og putter det ind i sangene. Men eftersom tingene forandrer sig derude, så forandrer sangene sig også. Og der var altså en tørst efter at få nogle vintersange, hvor det ikke sner, for eksempel. Det er bare et eksempel, det her. Men sådan er det. Der er også kommet nye sange med i højskolesangbogen, som ikke handler om livet ude på landet. Nu handler de også om livet inde i byen. Og hvorfor er det sådan? Det er jo fordi, det hele startede med Grundtvig og bønderne og højskoletraditionen. Men som tiden har forandret sig, og byerne er blevet fyldt op, så har man brug for sange, der sætter ord på det. Der er også kommet sange med om forskellige kulturer. Ikke kun baggrundskultur, etnisk kultur. Det kan også være familiekultur. Hvordan lever man som familie? De fleste sange afbilder det måske traditionelt, men der er også nye sange med, der viser, hvordan en moderne familie kan leve. Så jeg vil bare opfordre jer alle sammen til at gå på opdagelse i alt det nye, vi har fået foræret, som er vores fælles kulturarv de næste 15 år. Uanset hvad man mener politisk og diskuterer om lidt, så har vi jo alle sammen fuldstændig fri adgang til at åbne bogen og synge de sange, vi gerne vil. Hele året rundt, livets store små spørgsmål, kærlighed, sorg, venskab og alt det, der er værd at synge om. Tusind tak, fordi I synger med her i dag. Det har været en fornøjelse at være jeres sangvært her til morgen. Jeg skulle hilse at sige, at der er andet godt på programmet i dag også, som jeg håber, I alle sammen får glæde af, uanset om I er her eller derude. Vi slutter med, septembers himmel er så blå. Yeah.
Tak fordi I sang med. Og god dag fortsat til jer alle. Tak for mig.